Kriminalmanden Deals nabo er i nød. Han forsøger at komme hende til undsætning, men for sent. Både hendes mand og elsker bliver mistænkt for mord om 20 minutter på DR2. Mød Henrik, der er vild med krybdyr. Mød også Håkon i Aalborg Zoo, og ikke mindst Samson, der har fået bygget et anlæg, han ikke vil bruge. Da han endelig våger sig ud, ender han på den forkerte side af hegnet. Se, hvad der sker, når gorillaen er på springtur torsdag 20.30 på DR1. En patient med uforklarlige symptomer. Er biologen kommet? Trods mystiske dybe sår og hjertestop, trækker han vejret. Den snakker fejre os. Der er en efterlysning på Interpol. It is the beast. De skræmmende og okulte spor fører en dansk læge til Rumænien. Jeg tager hjem uden de prøver. Fatter du det? Hans efterforskning fører til noget langt mere uhyggeligt end virus. Besat. Prisbelønnet dansk thriller. Torsdag kl. 20 på DR1. Har du ikke set den før, så er du heldig. Har du set den før, så ved du, hvor sjov den er. Dum og dummere med Jim Carrey og Jeff Daniels kl. 22. Første del af Michael Carøes show kommer 23.40. En kendt dansker fortæller om sin brug af internettet i Kleinrocks kabinet 20 minutter i et. Nu først TV-avis. Skal lesbiske par og enlige kvinder have lov til at få børn ved kunstig befrugtning? Etisk råd er delt i spørgsmålet. Dronningen overrakte her i aften en stor pris til den danske forsker, der har stoppet lyset og dermed skrevet sig ind i verdenshistorien. Fodboldstjerneparade på Aarhus Stadion til fordel for hospitalernes børneafdelinger. God aften og velkommen til en time med TV-avis, sport og profilen. Den styrer telefonerne mellem København, Kolding og Kværndrup. En dims på størrelse med en fingernegl. 10 milliarder var den værd, da den danske virksomhed Giga blev solgt. Manden bag Gigas succes, Finn Helmer, er ugens profil. Det internationale volleyballforbund er klar med et udspil, der sikrer, at det danske landshold ikke skal rejse til det borgerkrigshavede Makedonien. Her skulle holdet have spillet på søndag. Vi begynder med sagen om de muslimske bevægelser i Pakistan. Stifteren og lederen af den islamiske bevægelse Minhaj ul-Quran, som den seneste tids meget omtalte unge radikale muslimer er medlemmer af, har et direkte medansvar for indførelsen af dødsstraf for religiøse minoriteter i Pakistan. Det fremgår af bevægelsens egne materialer, som TV-avisen i dag kan afsløre. Kai Krog har været muslim de sidste 35 år. Han tilhører en anden islamisk trosretning end den meget omtalte Minhaj ul-Quran-bevægelse gør, men det er ikke noget problem her i Danmark. I Pakistan derimod er det livsfarligt at være Ahmadiyya muslim som Kai Krog. Det bekræfter Amnesty International. De kommer til at begå blasfemi, hvis de udøver deres religion, fordi de har fået klar besked om, at de må ikke udøve den som muslimer, men de opfatter sig selv som muslimer, og strafferammen for det er dødsstraf. Minhaj-bevægelsen spiller ingen dominerende rolle i Pakistan, men dens religiøse og politiske overhoved Tahir ul Qadri var i 80'erne som juridisk konsulent for den pakistanske regering direkte involveret i at udfærdige lovgrundlaget mod Ahmadiyya-medlemmer. Der sker det, at Tahir ul Qadri, han i 80'erne, der var han egentlig chefideolog imod Ahmadiyya. Og anklager Ahmadiyya for at være frafaldende, og det medfører dødsstraf. I en af Minhaj ul-Quran-lederens egne bøger, Islam and Christianity, fortæller han, hvordan han i 1985 argumenterede for, at forbrydelsen er så alvorlig, at end ikke dømtes anger kan forskåne ham for dødsstraffen. Minhaj ul-Quran har et medansvar for de forfølgelser, der overgår Ahmadiyya i disse år, i og med at de har været primus motor i lovgivningen. I en Amnesty International-rapport fra i år om forfølgelse af religiøse mindretal i Pakistan, fremhæves netop Ahmadiyyerne som de mest forfulgte. Rapporten opregner stribevis af eksempler på Ahmadiyyer, der i uge og månedsvis har måttet gennemleve chikane og er flygtet eller fordrevet fra deres hjem. Mindst 10 Ahmadiyyer meldes dræbt i Pakistan i fjor. Der foreligger ingen rapporter om, hvem der har slået dem ihjel. De mest voldsomme eksempler på forfølgelse af Ahmadiyya, vi har set, det har været, at befolkningsgrupper simpelthen har slået repræsentanter for den her minoritet ihjel, og regeringen griber ikke ind. Man har økonomisk forfølgelse. Man dræber Ahmadiyya-muslimer. Og Ahmadiyya-muslimer, de bliver kastet i fængsel.
uden rettergang. Kai Krog er også næstformand for Islamisk Dansk Forening for Fred og Miljøbevarelse. Vi har forelagt de nye oplysninger for Minhaj-bevægelsen i Danmark, men her vil man ikke kommentere dem og henviser til bevægelsens pressemøde i søndags. Debatten om, hvorvidt enlige og lesbiske kvinder må få hjælp til at få børn, har bølget frem og tilbage de seneste år. Og diskussionen er formodentlig ikke slut endnu. Det etiske råd er nemlig stadig splittet i spørgsmålet om kunstig befrugtning. Det viser en ny redegørelse. Stine Gade er nybagt mor til Anna på 5 uger. Stine er lesbisk og bor i registreret parforhold med Eva. Annas far er ukendt, for Stine blev gravid ved hjælp af kunstig befrugtning. Ikke på en lægeklinik, for det er forbudt, men derimod på en jordmorklinik. Det er nemlig tilladt. Det er helt fantastisk, og jeg tror, at hun skal få en helt almindelig opvækst, selvom hun ikke har en far. Fertilitetsklinikken Trianglen i Hellerup nord for København har gennem årene behandlet talrige par for barnløshed. Og indtil oktober 1997 kom her også enlige kvinder og lesbiske par for at få behandling. Men så besluttede politikerne, at enlige og lesbiske ikke må få børn, i hvert fald ikke med lægers hjælp. Vi vil ikke tillade, at I får børn på kontrollerede, fornuftige vilkår. Vi vil kun tillade, at I forsøger at få barn, hvis det sådan er uden for lægelige rammer. I må gerne gå hen og sørge for at få sædceller, som det jo er set i en fjernsynsudsendelse, udleveret på en tankstation eller lignende. Glimrende. Trianglen er en privat fertilitetsklinik. Derfor kan man få behandling uden lægehenvisning, hvis man selv betaler. Men det gælder altså ikke enlige kvinder og lesbiske. Der vil man jo så håbe på, at dem, der sidder i etisk råd, også modsvarer det, der rent faktisk er i befolkningens interesser, og ikke kun, skal vi sige, er etisk rådets holdninger, der afspiller sig der. Etisk råd er ikke med til at lave lovene, men der er altså heller ikke flertal i rådet for at opfordre politikerne til at ændre lovforbuddet. Lovgivningen omkring de lesbiske er ude af takt med, hvordan samfundet egentlig opfordrer folk til at leve. Samfundet har jo sagt, jamen det er helt i orden, at man er enlig. Det er helt i orden, at man er lesbisk. Og når det er helt i orden at være enlig og lesbisk, hvorfor kan man så ikke få den rettighed, det kunne være at komme til behandling? Hvorfor skal man tvinges til at gå på en tankstation og få sædceller? Stine Gade fandt altså et hul i loven, så hun alligevel kunne blive gravid. Men som lesbisk føler hun sig diskrimineret. Jeg synes, det er krænkende, at læger ikke må inseminere mig. Fordi at jeg er lesbisk. Jeg synes, det er diskriminerende. Diskriminerende. Tror du ikke, at sådan en lille baby, som vi ser her, kan få et glimrende liv? Jeg synes, vi skal tage udgangspunkt i, at den lovgivning, vi har, er en god og fornuftig lov. Den tager som grundlag, at et barn skal kunne vokse op med en far og en mor. Det betyder, at det kan vokse op i et rollespil i forhold til en af det ene køn, en af det andet køn. Det er det, der giver vores familier den særlige styrke, de har. Og det skal man ikke sætte over styr. Nej, men man kan jo samtidig sige, at familiens sammensætning er jo ikke nødvendigvis et spørgsmål om barnets trivsel. Det er der masser af undersøgelser om det ene og undersøgelser om det andet. Det kan du ikke få noget endeligt svar på. Men du kan sige, hvad der er menneskelivets grundvilkår. Og det er jo helt tydeligt, at børn har brug for en far og en mor. Nu da Folketinget har debatteret barselsorlov, selvom de har været uenige om tvang, så har de alle sammen været enige om, at barn har ret til at have en far og en mor. Og jeg er slet ikke enig med det, der siges her, hverken om diskrimination, det har det ikke noget med at gøre. Det læser man heller ikke noget som helst om i vores rapport. Jeg er heller ikke enig med den fertilitetslæge, der taler om befolkningens interesser. Hvad er det for noget sludder? Men en af de ting, som han jo siger, er, om I er lidt ude af trit med den måde, vores familiemønster er på i dag. Nej. Det er jo rigtigt, at der naturligvis, at det sker for nogle par, at det går i stykker for dem, og at børn så mister en far eller mister en mor. Men det ved vi jo alle sammen, at det er en nødsituation. Og nødsituationer, dem skal man ikke fabrikere, man kan være nødt til at leve med dem. Men det er jo ikke en nødsituation, når halvdelen af ægteskaber i dag faktisk ender i skilsmisse. Det er da helt klart en nødsituation for børnene. Nu må vi ikke fuldstændig tabe hovedet, at vi ikke længere er klar over, hvor meget det betyder for børn at have både deres far og deres mor. Vi må ikke blive så optaget af at være politisk korrekt. Vi må ikke blive så bange for, at nogen skal kunne udskrige os som diskriminerende eller andet, at vi til sidst slet ikke kan se, hvordan det egentlig hænger sammen, når man for alvor skal respektere, hvad der er børnenes tag. Men når virkeligheden er, at halvdelen af ægteskaberne i dag faktisk ender i skilsmisse, ofte med børn,
børnene som kastebolde, ja, er det så ikke bedre bare at måske at tage udgangspunkt i nogle tætte relationer til voksenpersoner frem for partout en far og en mor? Nej, det synes jeg bestemt ikke. Jeg synes, at det med en far og mor, det er et grundvilkår i menneskelivet. Og det med at blive kastebold, det ved du endnu ikke, om børn også kan blive kastebold i andre forhold. Så det synes jeg ikke er noget argument. Men man kan så på omvendt sige, at de kvinder, som måske vælger at blive forældre som enlige, de er godt klædt på til opgaven, hvor det måske kan være svært for de forældre, der står som enlige efter en skilsmisse. Ja, men det er jo en hel masse hypoteser, som ikke har noget grundlag. Det, der er et solidt grundlag, det er, at til menneskelivet hører, at barn har en far og en mor, og det er derfor ikke at barnets interesse, man etablerer på forhånd et forhold, hvor det er udelukket, at det kan få en far. Tak skal du have. Her for en time siden overrakte dronningen en ærespris til en verdensberømt forsker. Forskeren er dansker, navnet er Lene Hav, og hun indskrev sit navn i historien, da det først lykkedes hende at sænke lysets fart til cykelhastighed og senere helt at stoppe lyset. Hele vejen fra Boston i USA er Lene Hav fløjet for at stå her i aften. Kåret til årets æreshåndværker på Københavns Rådhus af dronningen og Københavns Håndværkerforening. De seneste 13 år af hendes liv har Lene Hav forsket nærmest i døgndrift på det amerikanske universitet Harvard. Kun én gang om året besøger Lene Hav Danmark, og altid ligger hun vejen forbi en fadøl i Nyhavn. Jeg blev født i Vejle, så jeg kommer fra Vejle. Jeg tog min studentereksamen fra Rosborg Gymnasium der i matematik og fysik. Så kom jeg til Aarhus Universitet, hvor jeg læste fysik som hovedfag, matematik som bifag. Og så fik jeg så det her vidunderlige Carlsberg-legat, så jeg blev sendt til USA og kunne lave præcis, hvad jeg ville. Og det, jeg ville lave, det var, at jeg ville køle atomer ned, begynde at arbejde eksperimentelt med laserfysik og atomer. Så nu køler vi så atomer ned til lidt under en million del over absolut nulpunkt, absolut koldt. Og det foregår så på Harvard i Boston. Og jeg bor nu i forstaden Cambridge til Boston, og jeg er 41 år, skulle jeg fortælle. På de 30 sekunder, du lige har været om at fortælle din livshistorie, hvor langt er solens lys nået på den tid? Det må være noget med 10 millioner kilometer. Men du har fået bremset ned, så det er virkelig ikke ville være kommet længere end hvor langt? En slendertur ned af Nyhavn her, en halv kilometer. Og det er lige præcis den halve kilometer, der har gjort Lene Hav til en af verdens mest berømte forskere. For hende er det, som den første nogensinde, lykkedes at bremse lysets hastighed. Det, som er måske mest imponerende, det er, at hun finder på at lave det her forsøg. Alle de andre kunne også lave det forsøg, eller de andre, som også har apparatur, som hun har. Men de har ikke tænkt på at lave det her forsøg. Efterfølgende er de selvfølgelig gået i gang. Men det var hende, der fik ideen først. Men vil man være verdens nummer et og arbejde 100 timer om ugen, er der til gengæld ikke plads til ret meget andet. Jamen, det er klart, at familie for eksempel er en ting, ikke, at der ikke er meget tid til. Og det er sådan noget, man må gøre op med sig selv, ikke, på et tidspunkt. Og det er jo sådan en del af at så at sige, hvad skal man sige, grue op, ikke, at man finder ud af, at man kan ikke få alting. Men når det handler om forskning, er der ikke ret mange i verden, der er noget længere end Lene Hav. Og det er ikke kun verdenspressen, der har fået øjnene op for det danske geni. Selv danskerne ved efterhånden, hvem Lene med lyset er. Jeg var lige hen og købe en pizza her til det her til frokost, ikke? Jeg skulle lige have en slice pizza. Så begynder ham der har pizza butikken der. Han begynder at sige: "Hey, hvordan går det med lyset?" Så videre. Det har jeg oplevet. Det oplever jeg også i Cambridge, ikke? Så det er meget morsomt. I morgen fortsætter hæderen til Lene Hav, når hun modtager den prestigefyldte Ole Rømer pris her i København. Statsminister Poul Nyrup Rasmussen griber ikke ind i udvisningssagen om Uma fra Hobro. Alle regler er overholdt, erklærede statsministeren i dag. For 3 uger siden på et 1. maj-møde i Hobro lovede statsministeren at se på sagen om Uma, der i marts blev tvunget væk fra mand og barn i Hobro og sendt retur til Sri Lanka. Uma kom til Danmark for 2 år siden. Her giftede hun sig med en landsmand og fik barn med ham. Men siden fik hun nej, først til asyl og derefter til familiesammenføring. Nu har statsministeren gennemgået sagen og mener ikke, der er grund til kritik. Alle regler er fuldt, siger han. I juni kan Uma igen søge om familiesammenføring. Københavns byret har i dag forlænget varetægtsfængslingen af en 28-årig mand. Han er mistænkt for at stå bag det største og mest omfattende graffiti-hærværk nogensinde herhjemme. Alene DSB's erstatningskrav for overmaling af københavnske S-tog er på knap 1 million kroner. Manden, der kalder sig Mindst, blev for 4 uger siden overrasket af politiet, da han var i færd med at fotografere sit eget graffiti-hærværk.